Velkommen til. Velkommen til. Vi er Culture Media. Vi kommer til at dække Spot. Vi er på Spot i dag. Det bliver sindssygt grineren. Det er Peter, og jeg hedder Mads. Så skal vi ud og have en fest sammen med Aarhus. Se hvad det kan. Lad os stikke afsted. Vi ses derude. Så er vi fucking inde på selve hovedscenen og hovedpladsen. Lad os prøve at komme ud og snakke med lidt folk, nyde det gode vejr og se, hvordan stemningen egentlig er her på Spot. Hvad så derude? Nu har vi lige fundet nogle unge, flotte mennesker her i det gode vejr. Jeg glæder mig virkelig meget til Elias Busnina nede på Aarhus Kongresscenter. Jeg glæder mig til at høre Bora Bora i aften. Jeg er kommet meget for stemningen. Jeg kender Elias Busnina og Bora Bora. Det er dem, jeg kommer for. Jeg glæder mig til Spin United. Og så har vi lige hørt Downtown July, og det var rigtig fedt. Jeg ved det ikke. Jeg skal drikke lidt af lærk og hygge mig og sådan. Tak for det, folkens. Og god festival til jer. Tak. Som man kan se, så er der sindssygt god stemning. Folk hygger sig vanvittigt meget. Hvad fanden kan man også ellers, når det er så dejligt vejr? Som sagt, vi skal bare hygge os. Lad os prøve at komme ud og høre lidt musik. Nå, lad os prøve at stille over til Peter og se, hvad han hører og hvordan de har det derovre. I dag bliver jo også bare meget sådan noget, lige rundt og udforske. Se hvad der sker. Det er første gang, jeg er på Spot også. Men der er mange mennesker, så det bliver pissegodt. Vi skal ind derovre, skal vi ikke? Det er super. Produktionen, det kører. Men vi har fået en øl, så far er glad. Du filmer hele tiden, eller? Der bliver også noget klippearbejde i det her. Sådan det er jo. Jamen så er vi herinde. Hvad fanden sker der nu? Vi har kæmpe scene herovre. Og så vidt jeg forstår, så tror jeg det også... Nej, der sker nok ikke noget derinde. Men der sker nok noget et eller andet sted nu, som vi skal over og kigge på. Vi skal over og kigge. Pia, må vi stille jer et spørgsmål? Eller to? Det er første gang med Spot. Er der noget, I vil foreslå? Jeg hører. I kan jo bare læse op herfra. Ja. Vi har chefer ved parkscenen. Elias, Bosning, Jomfru, Pay, Michael Williams, Kette. Og så har vi jo lørdag her, hvor vi også skal høre en masse fedt. Okay. Pur. Er der en, I glæder jer allermest til at se i dag? Pur. Okay. Fedt. Hvor spiller de? Eller han eller hun? Godsbanen. Det må vi prøve. Hvordan er stemningen? Jamen, jeg tror, at generelt stemningen er god. Altså kæmpe lækkert hver dag. Solen skinner, hvad er der lige nu? 20 grader måske. Og så er der bare sindssygt mange mennesker overalt. Og det er jo det perfekte. Det er jo 10 ud af 10 til sådan en festival. Og så fortsætter det i morgen, at det bliver 22 grader. Jeg tror, jeg har taget for meget tøj med, men det må vi jo finde ud af. Men det bliver i hvert fald skide godt. Det er jo i hvert fald helt vildt optimalt til sådan noget festival her. Det vil vi godt lide. Lige nu der er vi på vej hen til et andet spillested. Og i mellemtiden så kan vi lige hoppe over til Mads. Ned og skal høre Oscar Witt, og så skal vi efter hans koncert have snakket lidt med ham, nu hvor han er blevet en del af P3's næste. Følg med. Der er smæk på. Spot er jo for upcoming. Der er musik for alle mennesker, i alle genrer, og det er også det, vi skal ud og opleve. Vi skal ud og opleve noget musik, vi ikke normalt vil høre. Lad os prøve at se, hvad det kan. Hey, nu er vi Oscar Witt, som vi skal tale med senere. Okay, lad os rulle. Kom. Jamen fedt. Så skal vi jo bare vente på, at vi skal snakke sammen med Oscar her om en time. Det her det er altså Pink Stage. Der er sindssygt mange scener. Hvis vi kommer til at sige noget forkert, så er det simpelthen bare fordi, at vi har drukket lidt for mange øl, og ikke aner noget som helst, hvor vi er henne. Men hey, fuck det. Vi skal hygge os. Der er pisse meget gang i den. Det er så fedt. Jeg elsker sådan en stemning her. Og bare, det ser ud til, at hele Aarhus er ude. Alle er ude. Det er så fedt. Ej, de må være cool med at være med på film. Men det er morgen stikker dag. Jeg glæder mig så meget til morgen. Det bliver voldsomt. Jeg skal bare høre... Ja, hvad fanden skal jeg høre? Jeg skal høre sindssygt mange. Jeg tror, jeg skal høre 16 eller sådan noget. Nej, det er måske ikke rigtigt. Jeg har i hvert fald lavet en kæmpe liste. Det bliver pissegodt. I dag bliver lidt mere low-key. Lige ud og udforske lidt. Men Aarhus er jo fandme en skøn by, så det bliver skide godt. UV i morgen bliver voldsomt. Jeg tror, jeg skal bades i solcreme. Det kan ikke meget anderledes. Jeg tror også snart, vi skal have noget ølværk. Kameramand er også meget enig, kan jeg se. Så lad os lige, vi går derind, og så hygger vi os. Det ville være fint at få med, at jeg bare bliver høvlet ned af biler. Det var sgu noget det var det. Det er kongested om sommeren, det her. Lige nede ved vandet der, du ved. Sådan en lille bænk eller et eller andet. Må vi stille et enkelt spørgsmål? Har I tænkt jer at snige ind til en enkelt koncert eller to? Ja, det har vi. Hvad skal I så høre i dag? Ja, det er jo et godt spørgsmål. Vi skal høre lidt af det hele. Vi kan ikke blive. Det er jo sådan, det er. Ja, den er krydset af. Må vi stille et spørgsmål? Nej. Skal vi lige have en giver? Hvad er vi på? Ja. Fedt, tak. Ja. Skål på den. Så går der jazz i en. Kom nok. Vil du være med i en lille interview? Jo, det kan jeg godt. Altså, skal vi lige måske gå derover? Den larmer lidt meget.
handler det om? Det ved jeg ikke, det kan vi finde ud af. Er det første gang, du er på spot? Ja, det er rent faktisk. Fedt. Er der noget, du virkelig har set frem til i år? Altså, nu ser jeg frem til, min fætter skal spille rent faktisk. Danjo. Men han spillede også i går, gjorde han ikke? Jeg spiller i går. Den var også med til. Hvor spiller han så i dag? Jeg ved det rent faktisk ikke helt 100%. Altså, jeg ved ikke, hvad spot omgår. Nej, det er et kæmpe sted. Cool, jamen så må du lige hilse. Det skal jeg nok gøre, jo. Oha, drengerne, må man stille jer et spørgsmål? Er I cool med at være med på noget YouTube? Noget YouTube? Er du kendt YouTuber? Nej, ikke endnu, men det kan... Det er Momme. Er der nogen af jer, der skal ud, og er der noget scoreværk i dag? Skal I ud og score lidt? Han skal score. Er der score derovre? Han skal score i aften. Det er åbenbart. Nej, det skal han. Han snakkede jo om noget, han vil tage nogle SF'ere bare, du ved. Hvis han bliver fuld nok, så er det enhed. Vi har jo noget afterparty, der sagde han, ikke? Der kommer SF'ere, der skal han bare i gang. Det sagde han. Så er det FS og... Det er SF'erne. Og Socialdemokratiet, der Lige kommer op. præcis. Jamen det, hvis vi møder jer senere i det stadie, så kan det godt være, at vi ikke filmer. Find en mand med kasket og bandana på hovedet der, ikke? Han må være her et sted. Nå, et fun fact om Spot. Det er jo Danmarks mindste festival på størst plads. Det vil sige, at der er vanvittigt mange kvadratmeter og ikke særlig mange gæster. Man kan hoppe og danse og have det fucking sjovt, uden at man banker hovedet ind i folk uden samtykkeerklæring og så videre. Det er bare en kæmpe gave. Især når vejret er godt, så er der endnu mere fokus på samtykken. Lad os bowl videre og hygge os. Nå, nu er vi vist ved at være tørstige. What is your recommendation? Oh, fuck, man. I hate apricot. Yeah, I do, man. Yeah. The wildflower is really popular. Okay, sure. Okay, let's try one of those. With or without vodka? You're working? I'm working and drinking. Prøv at, vi har, altså jeg skulle til at sige, vi har Kronborg i baggrunden, men det der, det er jo kraftedet med Aarhus' vartegn. Regnbuen, og så den nye dome. Det bliver ikke mere Aarhus. Vi er inde i midtbyen. Skål! Det er jo, altså, ud over grøn, så er der jo fandme ikke nogen festivaler, hvor der er så meget plads, god stemning, og så bare, at man kan sidde og hygge sig på det grønne. Hold kæft, mand. Det er kraftedet med lækkert. Aus. Lad os prøve at se, om der er nogen, der gider at snakke med os. Hvad hedder det? Jeg har fundet 2 yndige damer her i det gode vejr. Lad os lige høre, hvorfor de har valgt at være på Spot. Jeg har valgt det for at se nogle rigtig gode bands. Danske bands. Sindssygt. Er der mange, du kender i forvejen af kunstnerne? Nej. Nej. Det er jo perfekt. Så skal du spørge sådan. Ja. Jamen, ved du hvad, så går vi da videre over. Hvorfor har du valgt at være her? Jamen, jeg har været her i mange år. Eller mange. Jeg har været, det er måske 6. 7. gang, jeg er på Spot Festival. Hvem glæder du til at høre? Jeg glæder mig til at høre Barbro. Ja. Suleima. Det bliver mega godt. Sindssygt. Altså, hvad kan Spot Festival, som for eksempel Northside ikke kan? Det kan jo alt det nye opkoming. Det kan den energi, som for eksempel den, vi oplevede Kaiser, der hørte en fantastisk koncert, hvor man bare mærker den glæde og energi, der er ved at holde en koncert for nogen, man ikke... Hver første gang sikkert, at han holder sig koncert for så mange mennesker. Så det band og den glæde og den energi, det er fantastisk. Ja. Jamen sindssygt. Jeg håber, I får en vanvittig god festival. Og tak. Altså, det Spot kan I gøre. Altså, det er jo bare, at uagtet hvor du er henne, så er der et spot at sidde. Der er dejlig mad, der er god stemning, der er gode mennesker. Altså, for helvede, mand. Det er jo lige til at få stiv over. Altså, for helvede, mand. I går glip af noget, når I ikke er her. Jeg siger jer. Skriv Spot bag øret. Hold kæft, hva'? Død. Lækkert. Altså, der er fandme ikke noget at sige til, at Spot med lydsolgt. Det summer af sommer. Fuck mig, altså. Hey, jeg tror, jeg fandt nogen, vi kender. Hey, kom. Nu kommer manden. Hvad satan? Så er vi tilbage. Hvad så? Hvad så? Alt vel? Det synes jeg i hvert fald. Bum, mand. Har du fået hygget dig indtil videre? Det har i hvert fald, vi har været rundt og spørge folk. Vi har snakket med politiet også. Ja? Vi spurgte dem, om de også lige skulle snige sig ind og høre en koncert eller to. Så sagde de, jamen det skal vi da. De går også amok. Sindssygt. Har du ikke kun mærket kærlighed og god energi? Kæmpe energi. Ja. Kæmpe energi. Sindssygt. Ja, Altså, fedt. vanvittigt. Hvad har folk glædet sig til indtil videre? Jamen der var, vi snakkede med nogle piger herovre i starten. De havde jo fandme lavet en kæmpe liste. Bum, mand. Det bliver så hyggeligt. Folk har god energi. For helvede, mand. Tjek vejret. 22 grader. Det er ikke helt i dag, men det er tæt på. Men du har været lovkort før. Ja, altså, er du dum? Jeg elsker en god lovkort til fyre. det gør altså, du, ja. Den er også grov. Ja. Nu skal vi ned til Oscar. Jeg glæder mig sindssygt meget til at se, hvad han er for en. Hvorfor han overhovedet laver musik, egentlig. Altså, skal vi ikke rulle derned? Jo. Vi ses dernede. Det, der jo er sjovt ved Spot, det er jo, at der er folk i alle aldre. Nu snakkede jeg med et par kvinder i sin bedste alder. De havde altså været her i hvert fald i 7 år i streg nu. Fedt. Og de vælger Spot, fordi at, altså, det er det kan. Opleve ny musik, være her, mærke energien. Der er også et kæmpe spænd i artisterne. Altså, du ved, vi har både de helt nye unge,
Det er det. Men også de ældre generationer. Altså, det er fedt sådan en samlingspunkt. Lige nøjagtigt. Altså, og for helvede, altså, du finder ikke noget andet sted, hvor at det her, det kan lade sig gøre. Det er første gang for mig også på spot, men det, altså, jeg kan love dig, det bliver ikke sidste gang. I går glip af noget, når I ikke er her? Ja, næste år, så må alle hertil. Ja. Der har været massivt støtte i år. Udsolgt. Den helt store palet. Ja, lige præcis. Det er jo en af de første festivaler i Danmark, der kan melde udsolgt på nær Smoke. Men igen, så Smoke baserer sig jo også på de helt store, typisk. Jo. Og det her er, kan man sige, nye kunstnere. Jeg synes, det er fedt, der er mange, der støtter op omkring de nye talenter. Ja, lige præcis. Og det er også bare det der med, at der er plads til alle. Så står du på hænder. Så er jeg sådan, how to stå på hænder. Det er fucking fedt. Altså, det kan jeg i hvert fald ikke. Men altså, jeg kan huske, man havde det der, det hed idræt i folkeskolen, og skulle stå på hænder. Det var det værste. Det kunne jeg ikke. Nej, men det er overhovedet ikke som idræt. Jeg er blevet ret god til det. Du kan det shit. Nu er der blevet snakket om... Jeg er bedre end dig til at stå på hænder. Jeg er meget bedre, men jeg vil ikke vise det, fordi det er meget sejt. Hvad? Det sætter man. Det synes jeg. Det er kæmpe. Nej, det er ikke Nej, det er noget, der hedder Koldsvig. Det kan være, vi skal snakke mere senere. Det skal I ud om, så det gør vi. Okay, det giver vi en 4 ud af 10 af det der. Hej. Hej. Mads. Oscar. Hej. Mads. Tak, mand. Jeg har også et varmt campinghabit, du kørte af. Tak. Altså, Det er den helt grove. den helt grove. Ja, sindssygt. Hey, vi har fanget Oscar. Vanvittig koncert, mand. Tusind tak. Hvordan var det at spille på spot? Det var fucking sygt. Vi havde jo kun et kvarter i år, så det var virkelig bare trykke af og så håbe på det bedste. Det var bare fuld energi fra starten af. Ja, det var sådan 30 sekunder nede på jorden, og så et kvarter op at flyve. Du har skabt dig noget af et navn inden for meget, meget kort tid. Det her med, at man bliver udvalgt til P3's næste, vidner jo om, at man har en gave på en eller anden måde til det musikalske. Hvordan har hele den her rejse været? Den har været syg. Vi har knoklet jo. Men jeg synes, over det sidste halve år, der er det virkelig paid off med resultater. Noget af det, jeg tænker, når jeg hører dit musik, der er en aggressivitet i. Det er som om, at der bare er nogle følelser, der skal brause ud igennem de der højtalere der. Hvor får du inspiration fra til dit musik? Men det er jo meget mig selv. Det er en måde at afreagere på. Det var det, eller gå til boksning, og så var jeg bare bedre til det her, end til at gå til boksning. Eller... Der er jo mange kunstnere, så låser de sig nærmest inde på en øde ø 3 måneder ad gang. Når jeg hører dit musik, så er det meget sådan, det kommer lidt ud fra den måde, du lever dit liv på og har levet, og altså alt sådan noget. Så jeg tænker, der er meget refleksion, men tingene kommer vel også nogle gange til dig. Altså 100%. Det er meget en blanding af bare ligesom, nu var der noget, og så den øde ø der. Vi har været meget, især med den seneste EP her, og med det vi spillede i dag, har vi været på Bornholm, på sådan nogle skriveture, hvor det bare var sådan, Bornholm i vinterhalvåret, det er jo ingenmandsland. Så det har ligesom været derude og kigge på vandet i stormvejr, og så kunne man ligesom drikke rødvin, ryge cigaretter og lave rapmusik, og det var det eneste. Hold kæft, inviter mig næste gang. Hold kæft, det lyder drønhyggeligt. Men hvad så nu? Er det hjemme af? Er det blive på spot? Det er blive på spot, helt sikkert. Det er jo et hjernedødt line-up i år. Jeg tror, jeg talte 40 af mine venner, der spiller i år. Så jeg skal bare rundt og se koncerter, have det optur, høre mine yndlingssange. Hvad kan heller ikke være bedre, og det er jo en kæmpe fest. Men sindssygt, at vi lige kunne få lov til at støde hovederne sammen. Så tak. Vi ses! Fed fyr. Der var ikke anledning til at afbryde. Nej, jeg tror virkelig, han får en nice karriere, og han er virkelig en, man skal holde øje med derude. Oscar Witt, han er kommet for at blive. Det er fed. Ja, det er han. Det er jo vidt stridt hår og ring i begge ører. Lige præcis. Bundesliga-garn og stiv pik, så kører vi. Det har vi altid sagt. Ja, det har vi altid sagt. I hvert fald i det sønderjyske, hvor vi kommer fra. Det er fedt, at folk er klar på sådan noget. Ja, lige præcis. Det er jo det lidt, det kan, når det er spredt ud. Man ryger med stemningen. Det skal ikke være så planlagt, eller ej, Charlotte, nu skal vi over til arena. Nej, her følger vi strømmen. Ja. Vanvittigt. Så bare på, mand. Hvad glæder du dig til i dag egentlig? Jamen, jeg glæder mig til Caroline Morsing, der er 1930. Det gør jeg. Jeg synes, hun er mega nice. En, du har hørt før? Ja, sådan helt ny egentlig. Jeg tror, det er inden for det sidste års tid. Også lige nye EP og sådan noget. Det kører. Så jeg tror, hun er klar med et show. Det tror jeg da. Og så skal vi have noget at spise. Vi skal have prøvet alle barer, og vi skal have prøvet så mange spisesteder som overhovedet muligt på 48 timer. Det er jo også en udfordring i sig selv. Vi har jo aldrig givet op. Nej. Gør vi ikke. Nej. Vi er sønderjyder. Hvis vi er med det, så knapper vi bukserne op og spiser videre. Man skal være et skarn. Ja, det er jo det. Skal vi ikke prøve at se, hvad Spot har med? Det er vi fandme nødt til. Med musikprogrammet, så kan maden heller ikke skuffe. Det er jo helhedspakken, vi er her for. Ja. Jeg skal bare bede om en af hver, tror jeg. Ja, hvis det kan gøre det. Den er vi klar på. Ja, er vi ikke det? Jo, det er vi. Sindssygt. Lad os det er gøre, nu. Mand. Jeg skal ikke sidde indenfor. Nej. Sidde der. Ja, det skal jeg bede om. Det kan jeg mærke. Måske med et lille stykke musik i baggrunden. Lille stykke musik. Et lille glas Riesling. Ja.
Jeg kunne godt forestille mig, at det sker. Det kunne jeg også godt. Men altså, det virker til, at der er ondt kø. Så det kan godt være, at vi skal finde et andet sted at spise. Ved du hvad? Jeg tror, vi vender op til at spise frityrstegte fritter og burger. Skal vi ikke gøre det? Det her, det er lid. Det vil godt lide. Altså hver weekend sådan her. Øj, der var en, der lige skulle stemmes. Ej, der har været inde til Michael Jackson. Ja, det har jeg faktisk. Ja, det er... Hvordan var den? Nu taler vi lige om noget andet end musik. Altså, og alligevel er det musik. Den var fed. Men jeg tror også, som mange andre har sagt, den var ikke så nuanceret. Men jeg vil 100% anbefale den, og jeg havde svært ved at sidde stille derinde. Jeg har jo set, at der er jo nogen i amerikanske biografer, så går de og danser. Hvordan var din opfattelse af det? At det gjorde de så ikke i Kinorama, sådan noget, hvor det kan jeg lige love dig for. Men jeg havde godt nok svært ved at sidde stille der. Jeg vil sige, der var der nogle numre, hvor jeg var ved at rejse mig op. Jeg gjorde det ikke, men jeg var ved. Er det mere sådan musical-agt, eller er det sådan en reel film? Nej, det er mere film. Og hvordan i forhold til alt det her, altså kritik af ham og så videre, har man det med, eller er det mere sådan, man tager alle skandalerne væk? Ja, det gør man nemlig. Peter anbefaler at tænde sig Michael? Jeg gør det. Men hey, er vi ikke enige om, at den her weekend, der skulle man være på spot? Jo, det skulle man. Altså prøv at, hvis jeg ikke var festivalsdeltager, så havde jeg været pandsamler i den her weekend. Hold kæft, mand. Altså det er jo lige før det er til indskud til et hus i provinsen. Ja. Sindssygt. Nu er vi inde på pladsen igen. Det er vi i hvert fald. Karoline, hun spiller over på, det må vel være hovedscenen, eller hvad? I hvert fald herinde. Jeg ved ikke om hovedscenen, det er vel musik. Hvad hedder den? Musikhuset. Store scene derinde. Altså den dernede, eller hvad? Dernede er det så. Ja. Det er meget lækkert setup. Rigtig fedt. Altså. Og igen, kongevejr. Ja. Prøv at, der er jo 2 ting, jeg elsker mere end musik. Det er dejlige damer og kolde fadøl. Og hvad skal vi have nu? Ja, nu skal vi først have noget mad, men altså det men bagefter. Yeah. Skal vi ikke så se, om vi kan finde de 2 ting? Det gør vi. Godt. Vi er tilbage. Nu har vi lige fået fyldt maddepoterne op. Jeg skulle til at sige noget virkelig klamt. Det lader jeg være med i dag. Det kommer senere. Men hey, vi skal ud og mærke stemningen igen. Ud og høre noget musik. Ned og mærke viben. Vi skal ned og se de smadrede steder nede i Volume Village. Solen står vanvittigt skarp lige nu. Så på med de hurtige briller og de små speedos, og så ses vi derude. Hvor tit ser man til en festival, at man har mulighed for at have tæppe med og bare hygge sig? Det er en kæmpe anbefaling herfra indtil videre. Et lille sjovt fun fact om Spot Festival. Det bliver jo kaldt musikbranchens svar på det årlige spejdertræf. Det giver sindssygt god mening. For hold kæft, der er musik til alle aldre og alle genrer. Udover det, så er det jo også et springbræt for giganter. Det plejer at være sådan, at 2 ud af 10, der optræder på Spot, de inden for de næste 5 år, så spiller de på en af de store festivaler, på en af de store scener. Så det giver god mening. Vi skal ned til Volume Village, buen, og se viben. Jeg tror virkelig, at det kan noget. Altså, drengene, har vi det godt? Ja, det var godt. God festival. Så hey, vi skal hygge os, mærke stemningen. Et andet lille sjovt fun fact om Spot, det er jo, at der er jo ingen faste rammer. Alle kan være med til at være en del af viben. Det er også det, der gør, at festivalen har så meget liv, fordi at der er så mange gratis ting, man kan opleve. Fucking vanvittigt, mand. Jeg tror, at det her det er vel koncerten med det største crowd indtil videre i dag. Prøv lige at panorere ud over, mand. Sindssygt. Lad os hoppe videre. Okay, sindssygt, mand. Der er sindssygt god vibe hernede. Vanvittig energi, mand. Jeg kan godt sige dig, altså hvis man går sulten eller tørstig herfra, så er det fandme din egen skyld. Der er fandme alt, hvad hjertet begærer, og det til. Nu har vi lige slået røven i sædet. Jeg kan se, at der er, altså det vil der altid være. Nogen, der bare går og hygger sig, samler pant, tjener sin billet hjem. Det tror jeg også, jeg havde gjort, hvis jeg ikke havde den her. Så til næste festival, så ser I mig både samle pant og lave det her. Det bliver sjovt. Efter hernede er øl billigere, mand. Det skal vi huske på til senere. Nå, skal vi ikke... til Marte TV. Vi er kommet for at sælge noget fucking isdrik. Sindssygt. Jamen, vi er i gang med at lave noget YouTube til en kulturkanal. Culture Media. Ja. Kan vi ikke prøve at se, om vi kan finde nogle folk, lige høre, hvad de glæder sig til? Lad os se, om de har nogle gode anbefalinger. Hey, der er noget skater heroppe. Lad os gå op og se. Det er sindssygt. Det er stærke sager. Hold kæft, vanvittig god stemning, mand. Lad os se, hvad Peter og dem de har fundet på at lave. Over til dig, Peter. I skal på Volume Village, det kan jeg se på jer. Det skal vi helt klart. Hvad skal I høre? I dag fredag, helt klart. Gusto Michael Williams, helt klart. Har du en lille underrated?
Ej, underrated Zulu. Zulu er en ged. Så det er sådan top 3. Det er sådan lidt, det skal man jo. Milo, hvis man, altså det er i morgen Milo, jo. selvom Men det hvis ikke man ikke hører Milo, så... Milo er fed. Jeg synes også, Milo og Le Romero, den går også lidt i hånd i hånd, ikke? Og hun er også sindssyg. Men i morgen synes jeg er rigtig fed. Så det kan være, at vi fanger jer der igen. Will. Og Will også. Will. Godt shout. Han gik rundt herovre, så det kan være, at I skal over og fange ham. Skal lige finde Will, mis? Han er ikke så i øjenfaldende. Nej, for han ligner sådan sådan en af os. Ja, han er meget casual. Det er også det, der er lidt fangende måske. I morgen snakker vi om. Ja, helt klart. Så må I hilse. Hvad anbefaler I? En hvid fersken, den lyder også grov. Det er 3 af dem. 3 hvide fersken. Har du nogensinde set en hvide fersken før? Ja, jeg spottede 4 herovre. Der er jo sådan et hvidt ferskentræ herovre. Det er helt vildt. Alt bliver filmet. Det er til YouTube. Det er helt debut. YouTube? Hold da kæft, bro. Ja, nu stikker det af. Jeg synes, det er min tatovering. Den er fandme fin. Er det godt? Ja, det er fandme flot fugl. Nej, det er fedt. Jeg kan svare på spørgsmål. Okay, er du klar? Jeg er følt klar nu. Hvordan har du det med at have en bomuldstrøje på, når der har været 20 grader hele dagen? Jamen, jeg havde det faktisk lidt skidt med det tidligere. Hold kæft, jeg havde det varmt. Det kan jeg virkelig godt forstå. Og det er jo sådan noget strikgøjl, men det er skide lækkert nu. Nu har jeg det godt. Okay, du kommer helt sikkert også til at have det virkelig fedt senere i aften, når alle andre går rundt med deres sweaters. Jamen, vi skal hjem og hente en sweater. Fuck, er det også bomuld? Det er også bomuld. Okay, så ikke sådan noget shetlandsk foruld. Nej, det kan jeg slet ikke. Jeg kan ikke forover sådan noget. Hvis der går for i den, så tager jeg hjem. Det er godt, du kun snakker med en, som har færøsk familie. Der er jo dobbelt så mange får, som der er mennesker. Er der det? Det er jo sindssygt. Men der er jo også nogle færøske kunstnere, der kommer i dag. Har der ikke været det? Jo, der er en, der hedder Marius. Han er ret fucking sej. Men har han får med sig? Altså, hvilken ægte færing har ikke får med sig? Inde i sjælen. Jamen, det kunne godt være jo. Hvem er på trommer? Får. Kunne du forestille dig det? Det kunne jeg godt. Ja, også mig. Det er et kongeinterview. Det er det bedste, vi har haft i dag. Står vi på rulletrappen. Den er god. Skal I over? Det er altså nogle drenge, der har styr på stilen, der går der. I lige måde. Så godt ud. Jo tak. Men jeg kan se, drenge, I ser skideskarpe ud. Har I noget, det skal man bare have med til festival? Noget tøj? Altså lige nu har jeg tænkt ingen t-shirt faktisk. Enten er det t-shirt, eller så er det skjorte. Du kan ikke have dem begge to. Det bliver senere, det bliver koldere. Det er derfor, du skal have det her. Du skal have både t-shirt, og du skal have en skjorte ud. Det er jo kæmpe uenighed her jo. Det bliver 13 grader senere. Der kan du ikke have det der på. Jeg kommer til at fryse hele aften. 10 grader i aften. Det er det laveste, det kommer ned på. Jeg kommer til at fryse. Man kan godt leve på det her. Det kan man godt. Hvad skal I så nu? Vi skal faktisk over og høre noget musik nu. Hvem hører vi så? Jamen det er det, vi finder ud af jo. Hey. Han smider masken. Det glæder vi os til. Det glæder vi os Historisk øjeblik. Ja. Det er 4. år, vi er her faktisk. 4 år i streg. Det er fedt. Det er ung musik, det er fed musik, og det er ny musik. Det er jo spot indkapslet i 3 år var det så. 6 år var det måske. Hvad vi se senere, så er der måske en, der fryser, en, der ikke gør. Hvad fanden sker der, piger? Hygger I jer? Ja. Det gør I. Vi hygger. Vi har det godt. Vi hygger. Der er kæmpe stemning, kan jeg fornemme. Hvad er stemningen lige nu? Det er high school reunion vibes. Præcis. Hold nu kæft, hvor fedt. Vi vinker lige til kamera. Fedt. Hvem har regnet med det? Jeg ved faktisk ikke, hvem vi hører lige nu. Kender I dem? Nej. Jeg kan ikke, hvem Det lyder meget fedt egentlig. Jeg har ikke været til koncerten til noget. Det er faktisk det første, vi hører lige nu. Bare vi er her. Det er det. Bare man er her, ikke? Det er det vigtigste. Vi er simpelthen tilbage. De er tilbage. Nej, ikke optag. Og nu skal der stå på hænder igen. Vi står på hænder nu. Nej, vi skal se Mosing. Jamen, det skal vi også. Det var uheldigt, at vi skulle til Morsing også. Nej. Vi tager trappen nu. Den kører. Vi skal høre Caroline Morsing nu, men lige inden vi gør det, så hopper vi lige over til Mads igen. Jeg ligger lige den her. Det er 18 plus, så den må godt være med. Så ingen problem. Vi er fanget. Bayern var mig. Du spillede i går? Det gjorde jeg. Hvordan var oplevelsen der? Det var hyggeligt. Folk hyggede. Jeg havde sørget for godt vejr. Folk hyggede. De sad sådan lidt spredt, den store plads. Jeg tror op i mit hoved, så var der bare crowded foran, så det skulle jeg lige justere. Jeg tror folk havde en god oplevelse. Det havde jeg i hvert fald. Sindssygt. Hvad er fremtidsplanerne? Udgive noget musik. Finde ud af, hvad jeg har lyst til at lave content. Jeg synes, jeg er lidt ved sådan en. Jeg kunne godt tænke mig at spice det lidt op. Ja, sindssygt. Og sådan nogle koncerter og sådan noget hister her. Selvfølgelig. Ja. Hvad er det næste store musikmål for dig? Hvor skal du spille henne i løbet af sommeren ellers? Jeg har noget sådan off-record. Der er ikke noget officielt, men det kommer. Kommer forhåbentlig. Sindssygt. Ja. Du er jo en karakter i sig selv, så... Jeg er bare mig. Bare dig. Ja, men de her random pop-up-koncerter, det er vel også lige din ånd? Måske. Det kunne da godt være. Har du nogen legnet op, eller? Overhovedet ikke. Jeg tænker bare det her med, at man bare stiller en ølkasse op og holder en fest med folk. Det kunne være sjovt, hvis der var et eller
eller andet større happening i gang med det. Jeg kunne godt lide at få gode idéer. Hvis du skal give mig de 3 bedste anbefalinger i forhold til spot, hvad skal vi så se? Jeg ved ikke, om de har spillet, men Francois, kæmpe anbefaling. Så anbefaler jeg bare folk træde ind i nogle rum, måske gå på opdagelse. Opdage noget, de ikke kender. Lige præcis, og det er jo ånden i spot. Man opdager noget musik, som man ikke ville have set før. Kan jeg lave en freestyle hurtigt? Jeg er upcoming også. Det vil vi rigtig gerne. Og vi venter lidt. Ja, det er jo. Du er her bare som gæst, eller kommer du til at være på scenen, uden man ved det? Jeg skal spille til sådan noget uofficielt nede ved Yardshoppen. Ellers går jeg bare rundt og opdager koncerter, opdager musik, ja. Tak. Og god festival til dig. Du ser stilet ud. Jo tak, i lige måde. Vi har fanget en freestyle. Ved du, jeg gør det a cappella. Du gør det a cappella? Sindssygt. Hey, du kan ikke ringe så meget, du ved, at jeg har et hemmeligt nummer. Dompagnon fra i går, det gør mit hoved ikke rummer. Tør ikke tjekke min konto, jeg ved, jeg har brugt nogle store summer. Hun vil gerne ses i dag, men jeg sagde i går, jeg er en farlig kunstner. Sofistikeret, men der var noget over den der pige i går. Har lovet mig selv, jeg gerne vil finde mig selv en kæreste i år. Hun blev ved med at sige til mig, Dale, tror du en kærlighedsdoktor. Men jeg bliver ved med at forelske i Kardashians hofter. Sindssygt. Kan man vinde noget for det dårligste freestyle i aften? Nej, desværre. Hvad er dit navn? Jeg hedder Mads. Mads. Kan vi tage fællesspillet? Lad os gøre det. Tak i lige måde. Hey, bare fællesspillet. Kom alle sammen, fællesspillet. Kom. Ja, i stedet for chikane og sådan. Det her, det bliver vanvittigt, drenge. Det er en god festival. Hvem står vi med? Liva. Luca. Sindssygt. Er I fra Aarhus af? Omegn. Og så omegn? Okay, noteret. Hvorfor er I her, først og fremmest? Vi er frivillige i morgen. I er frivillige i morgen? Så har vi bare mulighed for at chill i dag. Ja. Og hygge. Hvem glæder jeg til at høre i dag så? Slut Club. Ja? HO Slut Club. Okay, hvad er det for en genre? Vi kender ikke så mange, så vi har spurgt lidt rundt, hvad Ja. vi skal høre. Og vi har fået dem her fedt. Så I aner intet om, hvad det er for en type musik, de spiller? Nej. Hvad føler I, Spot kan i forhold til andre festivaler i Danmark? Man hører noget, man ikke kender. Der er ikke så meget sådan pres på. Altså for eksempel, vi har ikke sådan rigtig kigget på programmet. Vi går bare lidt rundt og chiller og hygger. Der er vildt mange, man kender. Det er i Midtbyen. Det er mega fedt. Det der, som vi mærker i hvert fald, det er bare det der med, at jamen, så taler man med nogen, og så ender man et sted, man ikke aner, hvor er. Og der er nogle nye, fede kunstnere. Ja, det var en fornøjelse at tale med jer. Hej drengene! Hej dreng. Kan I lige introducere, hvem I er? Hannibal. Det er mig. Og Alexander. Det er Alexander. Det er mig. Hvad glæder jeg til Spot i dag? En, der hedder Luana Elise. Ja. Og jeg har en ven, der spiller bas. Hvad genre musik er vi ude i? Det er sådan noget indie singer-songwriter, som faktisk ligger ret sent. Så der kan man lige, efter man har hørt en masse hård musik, Hvis ørerne lige skal have lidt smør til at lige klare det sidste af dagen, så ind og hør det. Nogle gange skal der smør i øret. Ja, det er du fuldkommen ret i. Ja. Altså, og god vending egentlig. Men jeg tager altid en smør 40 putter ind i øret. En smør 40? Det er klassemelding. Hvorfor er I på Spot? Vi skal spille i morgen. I morgen. 2 gange. Okay. Må vi lige høre... Klokken 14 på Salling Rooftop. Klokken 22.30. 22.30. ACC. Så græscenteret. Vi har faktisk en mand i morgen oppe på Salling Rooftop. Ja, tak. Hvad hedder han så? Han hedder Peter. Vi kan jo hilse Peter. Kan vi ikke lige hilse Peter? Skal vi ikke? Hej Peter. Skud. Hej Peter. Er I fra Aarhus af? Nej, jeg bor i Aarhus, men jeg er fra Herning. Lille sjov bemærkning. Jeg er lige flyttet fra Herning af også. Nej. Jeg er ked af at høre. Hvad fik dig til det? Alt har jo lukket om søndagen. Ja. Det er kirken, du ved. Det er jo Danmarks røvhul. Men hvem kan ikke røvhuller? Okay. Der er så mange derude, der går og drømmer om, at deres kæreste åbner op for den kanal. Hvorfor er det Herning er negativt altid så? åben. Det er Danmarks røvhul, der ligesom, så er det jo sådan en særlig perle, man først opnår. Det er jo en god ting. Det er fremragende at være i Herning. Jamen, drenge, det var en fornøjelse at snakke med jer, og held og lykke i morgen. Jo tak. Og kæmpe fornøjelse. Jo tak. De har alle sammen drukket shots, dem der. Ellers tak. Okay, så er det enkelt. Hvem står vi med? Mig? Jeg står med alle, du kender. Ja, hvad hedder du? Mig? Alexander. Jamen, Alexander har tilbudt et shot. Det er Sambuca, hva'? Nej, meget bedre. Hvor I for satan. Vanvittigt. Jeg plejer at hilse på en bestemt måde. God festival. God festival. Er der afsted? Hvad? Hvor jeg arbejder henne? Jamen, jeg bare arbejder på min YouTube-kanal lige nu. Ja, det er fedt. Og vi er tilbage igen. Karolina på scenen. Og vi er i gang. Så skål igen. Ej, hvor uheldig kan man være. Skål på den. Hvad så? Hvad siger vi til Spot? Det har været pissefedt. Kæmpe optur hele vejen igennem. Ja, det synes jeg. Enig. Altså, menneskerne er glade. Vejret er godt. Maden er altså afsindig frøderen. Kæft, det var godt, det vi fik tidligere. Ja, det var dejligt. Musikken er god. Altså, det er jo det her med, at man aner ikke, hvad tingene har at byde på. Nu tænker jeg, at vi er ved at være færdige for i dag. Er vi ikke det? Jo, det tænker jeg. Der er jo en kæmpe dag i vente i morgen. Det er det. Det må man sige. Ja, vi har et fuldt program i morgen. Ja. Og,
Nu har vi fortjent at komme ud og få noget god mad. Hygge os. Ud og spise lidt. Og spise lidt. Og så ses vi igen i morgen. Vi ses. Det gør vi. Vi ses.